Se, her kommer mutter med kost og spand, med skrubbe og klude og sæbevand. Nu bliver der en plasken, en sjasken og tørren for påske og pinse og jul står for døren. Hun gnider panelet med vaskeskin, med rumpen i vejret og knæene ind. For den, som vil ligge lidt foran sin næste, må styrte omkring som en virvelvind. For tiden er så kort, og det kunne hende, hun kom for sent til livets ende. Når klokken er 6 på familiens ur, begynder hun forfra på samme tur. Så bliver der en plasken, en sjasken og tørren for påske og pinse og jul står for døren. Hun maste i går til hun næsten dræt, og straks det er morgen. Og hvad laver Emil?